Hæft for er det fedt. Kan I huske dengang i folkeskolen, hvor man gav sin tissemand navn? Der kaldte jeg min for Oscar. Er det ikke sjovt? Det er din ven. Jeg går ud på toget. Det er altså ikke nogen, der gør. Jamen Oscar, det er da et udmærket navn til en tissemand. Der er ikke nogen, der giver sin pik navn. Nej, det tror jeg, der er mange, der har gjort. Det har jeg aldrig hørt. Optræd med det er sjovt, det er skide sjovt. Men der er ikke andre, der gør det. Må jeg køre med dig, Oscar? Hjem? Jeg ved da ikke, hvad du vil, og hvornår du vil køre, og hvad tid vi er her. Nu må du sgu lige slappe af. Altså, kører bilen, manden herovre styrer p-skiven, dem på bagsædet, de laver ingenting. Fint, så det var her. Ja. Så kører vi. Altså, det er altså regel nummer 1, at den på passagersædet klarer p-skiven. Jamen, nu sidder jeg jo bag. Ikke også, folk? Den på bagsædet må så til gengæld ikke sige noget. Da hold op. Hvad er barnets navn? Barnets Oscar. navn er Nico Dine Karø. Altså, vi bliver glade for Oscar. Ja. Tror vi skal tage en beslutning? Ja. Hvad er barnets navn? Barnets navn er Nico Dine Karø. Oscar. Nico Dine Karø. Nico, din Karø. Forsager du djævlen og alle hans gerninger og alt hans væsen? Ja. Tror du på Gud Fader den almægtige? Prøv lige. Altså, nikotin, det er da ikke meget bedre. Det kan man da også blive mobbet med. Det bliver til nikotin. Sådan en vil børnene da ikke lege med. Børnene må ikke lege rum med nikotin. Ham får man kræft af. Nej. Altså. Jeg har kastet op og været sådan småsløj her på det sidste, så jeg skal bare lige se, hvad der sker her. Jamen, lad os da lige kigge på det. Ja. Yes, okay. Nå. Ja. Ja, der er godt nok en lort. Den er godt nok i den store afdeling. Det lugter altså også virkelig ulækkert, ikke? Kan det ikke bare være mange dages... Nej, det her, det er... Hvad laver du? Jamen, jeg skal bare have det med ud til Marianne Olund, min dyrlæge. Jeg skal bare lige kigge på det. Susan, der er en. Jamen, det er ikke sikkert, der er noget, vel? Jeg skal bare lige have det tjekket. Ja. Jeg vil faktisk sige, at det er en ret normal afføring. Ja, det er sgu ikke skide smart, det der, Frank. Altså, sådan noget, det melder man med det samme. Hvis jeg lige må opklare, vi kunne ikke nå at bremse. Altså, den har hoppet lige ud foran... den har stået bag et træ eller et eller andet. Undskyld, hvad sagde du? Jeg siger, at vi kommer kørende. Kasper. Og så... Hvad snakker du om? Det er en stork, ikke? Jo, og så, ja. Kasper. Og så, hvad er der for helvede? Så den hopper ud foran et træ, eller sådan, hopper ned fra et træ, eller et eller andet, og så crasher vi ind i den der. Ja, tak. Frank, det passer ikke rigtigt med din historie. Du sagde, I fandt den. Nu siger Kasper, at I har kørt den ned. Ja. Du må sgu da vide, om du har kørt den ned, eller om du har fundet den. Det er da meget enkelt. Undskyld, jeg afbryder. Er det ikke noget, vi kan have, altså... Hvad? Hvorfor laver du andet? Altså, hvad har I to kørende her? Ikke en skid, jeg siger bare, at vi kommer kørende, og så er der en eller anden røvsyg stork, der åbenbart spacerer rundt på jeres små lorte jydeveje. Og så er der klart, at man kommer til at køre ind i lortet. Og så vil jeg ikke sige mere om den sag. Værsgo, Frank. Pige, jeg tilbyder min hjælp. Du er en gemen løgner, Frank. Se på mig. Se på mig. Er du ikke en gemen løgner? Og den er lige røget uheldig afsted, den der. Det kan vi ikke have i den her klub. Kan vi det? Og nu er jeg altså medlem, Jørgen. Jeg forlader den her klub nu. Så bliver den her klub opløst, så kan du sidde her lige så længe du vil. Jeg er ked af det. Jo. Vent nu lidt. Jarl for helvede. Nej. Det er åndssvagt, Jarl, det der. Hvad er det nu, du hedder? Jeg hedder jo stadigvæk Christian. Nej. Ja. Og hvis der er en pige, der ikke er utro, så er det sådan en som anden. Det er hun bare ikke typen på. Og det har jeg hørt fra flere andre mænd. Nu er... Nej. Hvad siger du, Ole? Lugter det dårligt? Ja, det gør det. Det? Ja, noget lidt. Giv mig 10 andre ord for øl. Slang. Bajser. Pilsner. Jamen, jeg er lige røget lidt ud af den. Altså. Kære ven, hvis du vil det op, så skal du altså være lidt mere hård, end du er nu. Men jeg skulle lige have sendt et enkelt brev, inden du fyrede hende. Nu skal jeg selv gøre det. Ej. Hvad?
Hvad? Hvad er det for noget? Ja, det er nogle helt nye ridser, der er kommet med Pygger. Det ser da ikke så godt ud. Nej. Jeg bare tænkte, jeg kører uden at sige det. Hvad mener du? Nej, men altså, det er da ikke sikkert, at det er mor og far, der har gjort det. Nej. Nej, men de var der jo ikke, undskyld, jeg siger det, før I lånte bilen. Jamen, det har vi da ikke noget at gøre med. Jeg sagde bare, at ældre mennesker kørte galt. Og... Men de har ikke kørt galt. De har ikke kørt galt. Nej, jeg kan ikke tro, altså det... Den har vi ikke lavet, Frank. Ej, nu siger jeg noget lynhurtigt. Det er jeg, der har lavet den ris. Frank, det er da ikke sikkert, det er... Undskyld, jeg tror det er bedst, at jeg kommer tilbage lidt senere. Ja. Det er ikke mit kondom, simpelthen. Ja, det er da heller ikke mit i hvert fald. Det må da være dit. For helvede, jeg skulle da være klar, det er mit, din idiot. Prøv at høre, jeg vil bare gerne lige have den homotone væk. Men du er da fuldstændig 100% selv ud om, at det er der ikke noget, der ligger en kondom. Jeg er da ligeglad. Men det er noget med den måde, du står på, når det bliver fundet. Hvorfor spiller du ikke overrasket sådan, gud, har du været sammen med en sød pige? Nu er det derfor udelukket, jeg kan knalde med hende nu. Ikke, der røg den. Fordi du står sådan her. Prøv at se dig selv sådan her. Hvad? Jeg står der fuldstændig almindelig maskulint. Hold da kæft, mand. Der er nok en, der har været sammen med en lækker tøs. God aften her. Velkommen til. Jo, tak. Nej. Ja, goddag, det er Frank Vam. Jeg ringer fra Uraniavej. Ja. Vi har et lig. Har du et lig? Ja, min rengøringskone er død. Simpelthen. Jeg kommer lige hjem, og så finder jeg hende siddende død i en stol. Ved du hvad, Frank? Jeg sender en politivogn ned med det samme. Det er godt. Hej. Hej. Jamen, Mia sagde, at der var helt galt i Afrika, og så... Ja, det er jo forfærdeligt, men Afrika mangler flere penge end nogensinde. Ja, det gør vi jo alle sammen. Nej, du skal vide... Hvad laver du? Det er ikke så godt, det der. Der holdt så ikke mere kaffe. Og så havde jeg fyldt 2 kroner i, så ville jeg lige tage dem igen. Nå, okay. Okay. Den kom så faktisk tager der. du dine 2 kroner, og så stil den tilbage igen. Ej, ved du hvad, jeg... Jeg giver sgu 2 kroner til Røde Kors. Din dør står åben, mand. Der sidder fucking inde i bilen, mand. Hvad laver du? Åbn den dør! Kom ud af min bil! Åbn eller hvad? Jeg vil bare lige skrue ned for musikken. Hvis du ikke kommer ud, så smører jeg fandme din 80. Kom ud af min bil nu. Hey, mand. Du skal ikke... Hvad laver du, din klap, mand? Jeg har reservenorden nu. Her. Hvad er du fucked, eller hvad? Kom ud af min bil, mand! Nej, Frank. Hej, skat. Hej. Denne gang har jeg altså virkelig dummet mig. Jeg har stjålet en bil. Har du stjålet en bil?